I dag lancerer jeg en lille serie om kend dine cannabinoider. Vi har cannabinoider i vores produkter. Faktisk er vores produkter bredspektrede cannabinoider. Det betyder, at alle cannabinoider, du kan finde i hampeplanten minus THC, er til stede i vores produkter. Og det er en god ting, fordi virksomheder, der kun fokuserer på CBD, ikke vil give dig de fulde fordele, som hampeplanten kan give dig. Nu har alle disse cannabinoider, CBD, CBG, CBDA, CBGA, CBN, CBC, de har alle lignende effekter i vores krop, ikke? De har alle en antiinflammatorisk effekt. Det er fordi, de ligner hinanden, disse kemiske strukturer, og de har lignende effekter. Nogle stærkere, nogle mindre stærke, men de har alle den effekt. De er også typiske antioxidanter, hvilket betyder, at de forhindrer skader i vores krop fra frie radikaler, hvilket er en stor bekymring, når man bliver ældre. Skader på nervevæv, på hjerneceller, til oxidative processer i vores kardiovaskulære system. De giver også alle neurobeskyttelse. På grund af deres antioxidante egenskaber beskytter de nervecellerne. Og derfor har vi bedre fokus og bedre hukommelse, og vi kan have et bedre humør, stabilisering. Hver cannabinoid har også en beroligende effekt. En beroligende effekt, der gør os afslappede og i stand til at klare dagen. Nu, det er de generelle effekter, men hver cannabinoid har også specifikke effekter. I de næste par korte stykker vil jeg tale om de specifikke effekter af hver enkelt cannabinoid.